lavet det hele selv den her gang igennem. Ja. Der har ikke rigtig været noget indover, der har heller ikke været noget pres om, at vi skulle lave nogen ting i nogen studier og alt muligt. Vi har bare været i vores eget studie hele vejen igennem. Og haft den tid, vi skulle bruge, ikke? Altså, vi har også lavet hele toren selv, kan man sige, men det var sådan i studie, hvor vi havde lejet os ind, så det var ligesom med et ur, der tikkede, og man skulle ligesom være færdig på et tidspunkt. Der kom selvfølgelig også nogle deadlines op ad den her, det skal der jo være, så bliver man aldrig færdig. Men de blev sat efter, hvor langt vi ligesom var i processen. Jeg synes også, både sangen og arrangementerne er mere sådan stramme på den her plade, synes jeg. Jamen, vi kommer tættere og tættere på, hvad det er. Man gerne vil. Ja. Fra den nye plade. Ja. Som der faktisk også er en musikvideo til. Ja. Jamen, det er... Hvad er det? Det er en lidt underlig sang. Jeg havde enormt store problemer med at få den til at lykkes i studiet. Og brugt rigtig lang tid på at få den til at hænge sammen med vers og omkring. Ja, selvom vi havde elementerne lige fra starten af, så var det jo på en måde bare, selvom det smelte. Det er også meget sådan hvad skal man sige, det er også meget sådan single-agtig ting, hvor der er stor forskel på vers og omkvædet, hvor omkvædet ikke får et løft i forhold til verset. Og det er jo ikke sådan, vores nummer for det meste er. Men det er det, her, altså. Det har der kommer flere folk til altså koncerter. Minimum fordoblet publikums antal til samtlige koncerter. Ja, det har næsten været udsolgt. Altså. Ja, der har aldrig været fyldte huse alle steder. Ikke? Faktisk har vi taget en Holbæk på en søndag. Det var den mindst besøgte, men som stadigvæk også har været fint. Og så er der forskellige steder, har også været altså, decideret udsolgt, og folk er blevet fordelt. Det er vi ikke vant til, kan man sige, for før og frit. We've been waiting for too long, where the sun and the moon collide, coming close together. You're holding my heart for a while, you're doing the best that you can. We're trying to lose ourselves, trying to manage on our own. Simpel nummer i to akkorder, sådan. Det er en riff, det vil sige. Ja, det er en riff. Det er en riff rock nummer. Ja. Det er en af de underlige gamle fantasi fra 5-6 år siden om nogle limousiner og nogle mærkelige tøser. Og et eller andet med, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det handlede om, men den lidt underlige tekst, men jeg kan ikke huske, hvor jeg skrev den med. Jeg holder meget af den i hvert fald. Som ligger nede i vores ekstra nummer på
den har også gjort på hele turen. Det er faktisk, at vi lukker koncerterne ved hver gang. Ja. Fordi den er sådan lidt det er frisk, glad en god ting at komme afsted på, synes jeg selv. Lille Manchester beat, eller og lidt større, ja. Skal slutte af på. Helt sikkert, det er glad en glad. Det er en meget lille sang, som bare er blevet til en sådan, ja, en lille støjfælder. God energi.